Hej. Luna og jeg, vi har lige bestilt 9 nytårskuverter hos Hotel Svendborg. Det har vi blandt andet gjort, fordi at Luna hun var så tosset med at holde sin barndåb nede på hotellet, og det var så lækker mad, så vi tænkte, at vi ville gentage succesen til nytår. Så skynd jer at gå ind og booke jeres nytårskuverter på hotelsvendborg.dk. Jeg er helt sikker på, at det vil ikke skuffe.